Hej, jeg hedder Mark Sigsted Pedersen og kører til dagligt for Team Hello Concept. I 2016 havde vi et rigtig godt samarbejde med Svalbe om dæk og ring, og vi er så heldige, at vi fortsætter vores samarbejde i 2017. Her ser vi en af de lukkede ringe fra Svalbe, det er en Svalbe One, og den er vi super glade for at få lov at køre på, da Svalbe laver rigtig gode ringe med lav rullemodstand og rigtig godt greb. Så vi ser frem til et succesfuldt samarbejde i 2017.